Jeg har valgt at investere i Mamados fra Bopil, fordi det skal give mig en arbejdslettelse i det daglige. Jeg skal have en øget kuldtilvækst. Jeg skal fravinde flere grise per so. Det jeg kan se allerede nu, efter det første hold jeg har kørt igennem, det er at vi fravinder en gris mere per so. Vi har nogle større grise ved fravinding. Og så oplever jeg faktisk en ufattelig ro herinde i stallen. Nu begynder den faktisk at udfodre lige nu. Du hører ingenting. Søerne rejser sig stille og roligt op og begynder at spise. Fordelen for soen er, at hun rejser sig op efter de antal gange, jeg har sat den til at udfodre. Lige nu er det 5 gange i døgnet. Og det tager et kvarter 20 minutter cirka hver gang, at den udfodrer. Og det gør, at der er meget mere blodcirkulation rundt i yveret. Så den ligesom bruger hele yveret til mælk. Fordelene for pattegrisen er, at soen står op længe, når den udfodrer. Og så trækker de op i smågrishulerne, så der ikke er nogen, der bliver lagt ihjel. Jeg tror Mamados på sigt, når vi har fået kørt det til, at det vil betyde, at vi kan fravinde egenfravinding på 14. Nogle store kuld. Og vi kan slukke for mælkeanlægget og egentlig bruge den samme udgift, som vi har til foder. Og bare få fuld valuta for pengene.